Jordbærindustrien er kollapset. Det blev bekræftet af Fødevarestyrelsen her i morges, der oplyser, at samtlige jordbærproducenter verden over lukker ned fra dags dato. Årsagen kan endnu ikke fastslås, men allerede inden for den første time af de danske supermarkeders åbningstider er de blevet komplet tømt for både friske og frosne jordbær. Nej, mor, det kan netop ikke vente til senere. Hvad bliver det næste? Mor, vi har tid. Vi har alle sammen tid. Det er det, jeg prøver på at sige. Bananer, for eksempel. Er det her den sidste banan, jeg nogensinde kommer til at Det ved jeg jo ikke. Vi går bare rundt og spilder den på. Hallo? Mor? Hej. Hej. Jeg vil bare lige høre, om jeg kunne låne... Har du også hørt det, de siger i nyhederne? Ja, jeg har faktisk nogle jordbær liggende, så jeg vil bare lige høre, om jeg kunne låne noget sukker, fordi jeg skal lave sådan en rabri. Ja, det er 2 sekunder, det tror jeg, Ja. jeg har. Hvad siger du skal lave? Rabri, det er sådan en indisk dessert, min mor plejede at lave. Okay, ej, det lyder lækkert. Tak. Men så skal vi da bare lave din indiske jordbærdessert. Vi? Ja. Ja, okay. Er det ovenpå eller neden? Det er ovenpå. Hvad rejser I meget? Kun når vi besøger familie. Okay. Jeg vil ønske, at jeg rejse noget mere selv. Hvor mange skulle du lave dessert til her? Nå, nej, jeg skal kun bruge et par håndfulde. Så hvis der du gerne vil tage dem med hjem, så er det fint. Du kan måske lave marmelade. Sådan. Eller du kunne lave fondue. Skål. Ja, skål. Wow. Ja, Så gør vi det. vi gør det. Det har jeg for eksempel aldrig prøvet. Du har aldrig prøvet fondue. Nej, Hvad synes du? det er ikke så dårligt. Chokolade og jordbær. Har du nogensinde haft en jordbærskrald på hovedet? Hvad? Ja. Det har du nu. Hold lige for helvede. Jeg så lige snittet til det. Har du så andre ting på din jordbær bucketliste? I dag var første gang, jeg var udenfor i over en uge. Er du klar? Er du klar? Hvorfor det? 3, 2, 1. Jeg føler mig lidt ligegyldig. Hvad har vi ellers på listen? Altså, de fleste mennesker tager hjemmefra hver dag for at være ligegyldige. Hvad er det der? Hvor kommer du fra? Jeg har skrevet hjemmelavet jordbærmarmelade. Altså bare nok til en enkelt robotsmad. Ligegyldige arbejde, ligegyldige hobbyer, ligegyldige samtaler. 14 meter til mig. Det er noteret. Alt det, vi har gjort i dag. Med jordbærne og... Det er bare ligegyldigt. Måske. Men det er også rigtig vigtigt. Ja, det er vigtigt det her, at du det minder mig om Friends med afsnittet, hvor Monica gets a new Ruby. Hey. Hej. Den har jeg ikke set. Jo, afsnit 1. Jeg har ikke set Friends. Du har ikke set Friends? Nej. Ja, okay. Ja. Jeg skal finde Friends til dig, altså. Ses vi så igen? Ja, selvfølgelig kan vi det.